Og skal vi ikke gå ind og se på vejret i 1999, den 3. december, hvor der var orkan i Danmark? Følg med. Ja, og vi har så valgt, og når jeg siger vi, så er det mig og Magnus og Michael, Karolina, Anna, Andersen og Anne Maj, og arbejde med orkanen 1999, som var fredag den 3. december. Og her kan vi bare lige se, hvordan den rammer Danmark, og den starter hernede i syden, og så kommer det op til nordøst. Og det kan vi se her med, at først har vi orkanen her, som jo er den stærkeste, kraftigste. Og så er der så en stormende cooling, men så her var der let til jævn vind og hård cooling og stærk storm, så vi kan ligesom se, hvordan det trækker fra syd til nordøst lige så langsomt. Det her billede, det viser orkanen i aften og om natten. Og der kan vi simpelthen se, hvordan at den har, der er det her lavtryksbælte. Og så går vi lige herover. Fordi så skal vi finde ud af, om vores definition af lavtryk stemmer overens med, hvordan det ser ud i den virkelige verden, altså orkanen. Og vores første sætning er, at lavtryk det er, når lufttrykket er lavere end omgivelserne. Og der kan man jo sige, at her har vi orkanen ind, og den danner det her lavtryk, fordi at lufttrykket det er langt lavere end omgivelserne. Her kan vi se det. Og den næste sætning det er, at vejr omkring et lavtryk, det ofte er præget af kraftig vind, mange skyer og nedbør. Og hvis vi trykker en videre hakken, så kan vi se, hvordan vejret her dagen efter og de efterfølgende dage, hvordan der både er en masse nedbør i form af sne og regn. Så derfor kan vi også bekræfte den, og også, som vi kan se, det er ret skyet, så der er også mange skyer. Ja. Og nedbør. Og den kraftige vind, det er selvfølgelig orkanen. Den varme luft tvinges til vejrs, og dermed falder trykket. Og det er jo også rigtigt. Det er jo også en sand, hvad hedder det, definition af lavtrykket. Så der var lavtryk ind over Danmark, da orkanen faldt i 1999.